Hej, velkommen til Tukan Club. Jeg hedder Mie, og jeg vil prøve at lige briefe jer lidt i, hvordan tingene foregår, når man gerne vil besøge os. Man kan ikke komme uanmeldt, så derfor vil man altid skulle enten ringe til os eller sende os en mail med hvilken dag man gerne vil komme. Når vi så har haft kontakt, jamen, så bliver man skrevet på en gæsteliste. Her hvor vi står nu, der er det første sted, man træder ind ad døren, når det er, man besøger os. Når man tjekker ind her, jamen, så finder vi jeres navn på gæstelisten. Man får en nøgle udleveret, og ligeledes får man et armbånd med ens nøglenummer på. Når man så har klædt om nede i vores omklædningsrum, jamen, så kan man aflevere nøglen i baren. Og det man så eventuelt køber i baren i løbet af aftenen, vil blive skrevet på nøglenummeret. Så man skal hverken gå med punkt eller nøgle på sig i løbet af aftenen. I entréprisen der er der håndklæder med i, så det skal man ikke selv medbringe. Og ligeledes er der i alle rum både kondomer og glidecreme.